Hej, det er så mig igen. Jeg er lige stået op. I dag vil jeg fortælle mine top 8 yndlingspokémoner. Ja, så lad os komme i gang. Nummer 8 er altså Growlithe. Jeg ved ikke, hvordan man ikke kan sige, at den der ikke er sej. Men altså, det er den. Jeg føler bare, at den er som en af mine tætte venner. Og jeg ved godt, den ikke findes. Det er en udvikling. Det kommer nok til at være, at det er udviklinger og de originale former. Men det er fordi, det er sådan. Så her kommer Wartortlen i billedet. Som en nummer 7 yndlings. Det var, jeg synes bare, så lige længere op. Så bare Squirtle er bare, Squirtles udvikling er mega nice. Nej, jeg skal den herop. Så min 7. yndlings. Nej, min 6. yndlings. Ja, Charmeleon. Jeg synes, altså, den kan ikke se, hvordan det er. Den er ikke nice, vel? Det er jo freaking Charmeleon. Og så kommer der med nummer 5. yndlings, som er mit yndlingstal. Raichu. Det står nok omvendt for jer, men... Okay. Det var de på billedet. Så på skærmen så ligner det Pikachu og hvidt overskæg. Men når jeg kigger på dem, har han ikke. Og min 4. er Draco. Det er det altså. Den er ikke cute. Og den kan også springe. Den ret langt. Den er ret cute. Og så kommer den boblende Squirtle. Squirtle er altså mega cute. Og så jeg er bare pisse træt. Jeg har bogstaveligt lige stået op. Det sidder mig lidt nu, fordi jeg lavede Turbo. Jeg tænkte over det i går, at jeg ville lave en video med mine top 8 yndlingspokémon. Men i hvert fald, Squirtle er den 3. yndlings. Men den yndlings er altså Charmander. Han er altså også mega cute. Og så til sidst, som nogle af mine venner allerede ved, og som nogle havde regnet med, var min favorit, Pikachu. Han har været en yndlings hele mit liv. Pikachu. Der har bare været noget over Pikachu, der hele tiden har været mit favorit. Det er bare de der øjne og de der røde kinder, han har. Det har hele tiden været mit favorit ved ham. Og så sådan hans lille hale. Pikachu er bare min favorit. Og med lidt sorte ører. Pikachu har bare altid været en favorit. Med sådan nogle både små fødder og små hænder. Han er min favorit. Ja. Hele tiden været min favorit. Så var der ikke flere. Så vil jeg sige tusind tak for at I så med i den her video. Jeg tror, jeg laver en i morgen. Jeg tror det. Jeg er ikke sikker, men jeg tror det. Jeg synes, jeg er træt. Det betyder ikke, at jeg skal falde i søvn. Og så ses vi i næste video, hvis I ser den. Og der er lige en, der gerne vil sige for mig.
som først sagde, at Pikachu er min favorit. Jeg elsker Pikachu. Det forstår jeg ikke, hvorfor du egentlig ikke var med i videoen. Men okay. Fuck. Nå. Men tak for at I så med. Husk at like, subscribe. Nej. Og så skriv en kommentar. Det må godt være god, men må også godt være dårlig. I må også skrive, hvorfor jeg har absolut valgt dem. Det har jeg bare valgt. Og selvom de første 4 var udviklinger. Det er fordi, jeg kunne bedst lide det normale, og så komme udviklingerne. Jeg kunne bedst lide Dracos udvikling. Nej, jeg kunne faktisk bedre lide Draco, som den kom på 4. plads. Det var også lidt svært at vælge nogen, men jeg fik valgt nogen. Men ja, like, subscribe, skriv en kommentar, og så ses vi i næste video. Og den skal nå op på 2 likes. Bare fordi jeg vil være lidt flink. Den skal nå op på 2 likes. Så målet er ikke stort. Det bliver nok lidt højere, jo højere subscribers jeg får. Men ja, skriv et like. Like, subscribe. Abonner. Skriv en god kommentar. Og så ses vi i næste video. Hej.